Have backstage. Have backstage. Have backstage. Jamen altså, have hvad? Backstage. Have backstage. Det forstår jeg ikke. Backstage. Altså, Have backstage, er det det? Altså, du kunne lige så godt sige... Nordpolen. Og giraffer. Baghave. er det et haveprogram? Ligger det i Kødbyen? Men det er lidt mærkeligt. Er det ikke ham, Bubu, der har det? Der er vel ikke sådan noget sådan specielt VIP-agtigt i sådan et haveprogram. Er det en ny klub i Kødbyen? Det lyder meget utroværdigt. Det lyder bare dumt. Altså, hvis det er sådan noget kendisblog. Det er lidt old school, ikke? Så ligger der Bakken og Have backstage. Er det sådan noget pop-smart forsøg på ligesom at prøve at være fed med de fede bag om scenen? Altså, der er ikke noget nyt i det. Det emmer af Er der gratis bar? usikkerhed. Og god musik måske? Der er noget kultur også. Sådan noget sokker for kendt, eller hvad sker der? come on, mand. Det er sgu da en joke. Jeg forstår ærligt talt ikke rigtig meningen med det. William Hansen er mit forlag. Gennemført uhederligt. De prøvede også at lave en kulturportal, og det gik jo bare helvede til. Jamen altså. Så det er der ret stor sandsynlighed for, det også vil gøre for jer. Altså. Gennemført utroværdigt. Jeg kan ikke... Portaler og pis. Altså hold jer væk. Fy for satan. Jeg synes, at Det dur sgu ikke. Fuck det pis. Det var det. Ja, det er fuldstændig åndssvagt.